Hej. I dag skal vi lære om integrationens 3 former. Der er pluralistisk integration, assimilation og segregation. Før vi lige går i dybden med dem, så skal vi lige lære noget om minoritet og majoritet. Minoritet i et samfund, det er den gruppe, som er i undertal. Majoritet, det er det modsatte, den gruppe, som er i overtal. I Danmark har vi for eksempel en majoritet af hvide kulturkristne, hvor vi har en minoritet af for eksempel asiatiske indvandrere. Men vi skal lige huske på, at minoritet og majoritet ikke nødvendigvis kun handler om etnicitet. Det kan også handle om uddannelse. Majoriteten har x års uddannelse, minoriteten er for eksempel ufaglært. Hvis vi nu går videre til de forskellige former for integration, så har vi den pluralistiske integration her. Den store cirkel, den repræsenterer majoriteten, den lille cirkel repræsenterer minoriteten. Som I kan se, så er der en stiplet linje, som går ned gennem den minoriteten. I pluralistiske samfund, så er samfundet generelt åben over for nye kulturer. Minoriteter kan tilegne sig nogle af majoritetens værdier eller kulturtræk, men de beholder også nogle af deres egne. Og majoriteten de accepterer, at minoriteten de har nogle af deres egne kulturtræk, som de gerne vil beholde. Vi ser eksempler på det her pluralistisk integration i forskellige storbyer, megabyer, altså London, New York. New York kan vi tage som eksempel. Der er rigtig mange forskellige kulturer, som mødes i New York. De har deres egen kultur med. De har for eksempel deres egen madkultur med. Men alligevel så identificerer de sig selv som amerikanere, selvom de har noget af deres egen kultur med fra Afrika eller fra Ukraine eller andre steder i Asien. Hvis vi så kigger på assimilation. Assimilation, det er sådan en grad, som sådan lidt strengere. Her forventer majoriteten, at minoriteten integrerer sig så meget, som de overhovedet kan. Majoriteten stiller krav til minoriteten. Og de her krav kan ofte være forbundet med love. For eksempel så skal minoriteter tale et bestemt sprog. Og ofte så har minoriteter slet ikke noget valg. Det er bare noget, de skal. Eksempler på det her, det er for eksempel i militæret, hvor vi har individet, som kommer ind i det her samfund, og så får de så at vide, at de skal frelægge sig deres egen identitet, og så bliver det ligesom en del af hele militærets identitet. På den måde så tilegner de sig en hel masse værdier, som passer med majoriteten. Og så forsvinder de nærmest deri. Den sidste form for integration, eller nærmest ikke-integration, det er segregation. Her har vi minoritet og majoritet skarpt adskilt. Det kan både være fysisk, men det er også mentalt. Altså mentalt på den måde, at man har en forestilling om, at der er nogle folk, der er herover, og der er nogle folk, der er herover, og de er skarpt adskilt. Dem mixer vi ikke. Nogle gange så har de der også separate love, hvor at der gælder nogle love for en gruppe mennesker, og nogle love for en anden gruppe mennesker. Vi har set eksempler på det her i Sydafrika, blandt andet med apartheid, hvor vi havde forskellige områder, hvor de sorte måtte bo, og forskellige områder, hvor de hvide måtte bo. Vi ser også det her i USA, eller vi så det i USA, før borgerrettighedsbevægelsen, altså Martin Luther King osv. Og vi ser det også delvist i Israel-Palæstina-konflikten i dag. Så kan jeg spørge, hvad kan vi bruge det her til? Jo, vi bruger det her til at klassificere forskellige samfund. Vi bruger det til at klassificere samfundet, men også at undersøge samfundet. Og så kan vi komme ind og kigge på, sådan, hvor tolerante samfund er over for andre kulturelle værdier eller idéer.